par vores nye vasket kjole, og så smed hun blåsor og smed en krabkop efter ham, så hun smed, og så. Det var, hvad jeg fandt ud af, sådan, nå, nu går det, hvis galt, hva'? Det var den forkerte vej. Jeg er meget sur på hende der. Der sker så meget tumult, at jeg finder ud af, at jeg vil ud og tænke mig om. Så jeg bedyrer, at nu vil jeg lige bo et sted for mig selv et stykke tid og tænke lidt over tingene. Og det gør jeg så. Og 8 dage efter, at jeg er flyttet ud i et lille sommerhus i Dronning Mølle, der dukker Miguel op i Danmark. Det er den nye mand i mit liv. Han står jo for alt det, Peter ikke står for. Han er lidt af sind. Han er charmerende. Han danser godt. Vi har det smadret godt sammen på alle mulige måder. Jeg synes, hun var han løbte for alt. Det, som vi ellers havde bygget vores tilværelse op på, er gensidigt det ene eller andet. Og jeg var jo helt utrolig vred over, at jeg kunne blive slået ud af sådan en lille sydamerikansk mand, som det viste sig at være, og jeg kunne slet ikke forholde mig til det, altså jeg blev simpelthen såret. I min aller vredeste periode, der kan man sige, at jeg fornedrede mig selv ved at tage ud en aften, og gå rundt og luske lidt omkring det der hus, og på et tidspunkt, så gik jeg simpelthen og stillede mig op og tissede op på deres hoveddør. det var simpelthen, der kom jeg af med noget på det tidspunkt. Og der havde jeg også med fantasier om, og der lå nogle store sten, simpelthen der kylte dem tværs ind igennem deres vindue. Det gjorde jeg dog ikke, men jeg havde lyst. Michael har kendt sin kone i 11 år, da de gifter sig i 1989. Han arbejder som kørselskoordinator i Kastrup Lufthavn. Sammen får de 2 drenge og køber et hus i Dragør. Forrige sommer finder Michael ud af, at hans kone er ham utro. Min første reaktion er, at jeg bliver meget ked af det. Bliver meget, meget ked af det. Og så går jeg op til hende, og nogle bror skriger af hende og siger, hvad fanden har du tænkt dig med vores liv, og du ødelagt vores familie, og jeg beskylder hende for en masse ting, som jeg egentlig også synes er berettiget nok, fordi det er, hvad hun har gjort. At jeg så ikke mente det er sådan noget andet. Men det skete bare, og det resulterede i, at vi stod og diskuterede noget i stuen, eller jeg diskuterede, hun stod bare med åbent. Jamen, så gik jeg bare amok, så løb jeg igennem dørene og smadrede stævanlægget og flåede telefonerne ud af væggen. Og jamen, den kiksede fuldstændig oven i hovedet. Og jeg ved godt bagefter, at det var forkert, men jeg reagerede bare sådan. Altså, den slog fuldstændig klik, og det var, hvad der skete. Jeg rørte hende ikke. Aldrig. Jeg har aldrig rørt hende. Eller aldrig slået mine børn. Aldrig. Men jeg tror, at jeg slog på ham, da jeg slog de ting i stykker herhjemme. Jeg tror, det var det, der skete. Jeg kan ikke sige det, fordi jeg tænkte slet ikke. Jeg var hovedløs. Fuldstændig. Skuffet og rasende. Og bitter og ked af det. Hendes forretning er i umiddelbart tilknytning til huset, så hun kom her hver dag og klædte om og gik ned og arbejde. Det var jo også på det psykiske plan utrolig belastende at skulle se hende hver evig eneste dag. Underligt nok, så midt i alt den her såkaldte glæde over, at jeg nu sådan har fundet noget nyt i min tilværelse, så kan jeg også mærke en melankoli af de helt store. Det er uhyggeligt svært at være medvirkende årsag til at gøre et andet menneske så ked af det, som jeg gjorde Peter.
så begyndte jeg så at gå hos psykologen for ligesom at klare mine egne problemer. Og der sagde han til mig, at hvis vi sådan skal se på det lige her nu, Peter, sagde han, så tror jeg, at du skal glemme alt om og få genoptaget noget som helst med hende. Helle og Peter bliver skilt. De bliver begge boende i Hornbæk og skiftes til at have børnene en uge ad gangen. Ja, så møder jeg Dorte, og hun er jo sådan en udseende faktisk noget ligesom hele lyshåret og blå øjne og også lattermild og glad og positiv og udadvendt. Lige da han fundet Dorte, der var han meget glad og for at han er noget snart på trøjer. For Dorte med, hun er smadret sjov med sammen med sådan en rigtig sød. Så de kunne godt sammen, og vi havde lårklaskekamp. Og en af mine venner, jeg var helt blå på lår næste dag. Jeg er så heldig at blive inviteret til Nordkap. En god veninde inviterer mig derop, og det er jo et sted, hvor der er masser af ro. Der er simpelthen så stille og så smukt og så roligt, så der bliver tid til at tænke. Alting falder ligesom bedre på plads. Og den helt klare og meget tydelige tanke dukker op en dag, hvor jeg står ved... jeg husker det som et tagselvbord på den her færge. Det er min frokosttid, og ved siden af mig står der en herre. Og i det øjeblik, jeg vender mig over imod ham, så dufter han af den samme aftershave, som jeg husker Peter bruger. Og det er fuldstændig som at få sådan en elektroshock. Altså den går så tydeligt ind, så jeg er nødt til at følge efter ham. Jeg er nødt til at have den der duft. Og samtidig med det, så får jeg sådan en tanke, hvad fanden i helvede er det her for noget? Altså, kan du så komme hjem? Dorfes bil har været ude i indkørslen, og jeg var stået op, og jeg vidste, at Helle skulle komme på arbejde, og Dorte var ikke stået op. Og så kommer Helle ind ad døren, og så siger hun, hvad er det for en bil, der holder derude? Og så siger jeg til hende, jamen, det er en bil, der hedder Dorte, så hun ligger ovenpå. Ser for godt ud, hun har for mange penge, hun er for sød ved mine børn, og hun er faktisk også sød over for mig. Det kan jeg slet ikke have. Jeg ville ønske, hun var en rigtig dum killing. Det havde været lidt nemmere. Jeg bliver faktisk rigtig aggressiv. Alle de der dårlige ting, som man ikke kan lide hos sig selv, de kommer virkelig frem i lyset. Jeg bliver så jaloux, og jeg går lange ture om aftenen, og mærkværdigvis nok, så skal de ture altid være forbi huset på Per Børnsvej. Jeg hænger over stakittet for at se ind, om de er der og hvad de laver. Jeg kan se, når de har gæster. Jeg holder øje med, hvilke biler der er ude i indkørslen. Jeg varmer dog for at fritte børnene for meget ud, men altså kan jeg få en eller anden lille message igennem, så er det jo spændende nok at vide, hvad de har foretaget sig. Alt simpelthen, jeg piner mig selv. Jeg pisker mig selv hver eneste forbandede dag med alt, hvad de foretager sig, og jeg kan ikke koncentrere mig om mit eget liv, altså det handler helt om, hvad de laver derovre, de to sammen. I 1993 er der gået et år siden Helle var utro.
Peters nye kæreste Dorte er flyttet ind i huset hos Peter og børnene. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg er meget vred hele tiden. Og jo mere vred jeg er, jo værre bliver det jo sådan set. Og det er egentlig det modsatte af, hvad jeg gerne vil være. Og jeg kan ikke få hold på det der. Men så er jeg så heldig, at vi har en god, vi har flere gode venner i det her forløb, som sådan set gør, hvad de kan for at hjælpe til. Men specielt en af vores venner er ret god til at komme med nogle flotte bemærkninger på de rigtige tidspunkter. Og på et tidspunkt så sagde hun altså til mig, Helle, nu må du fandme tage dig sammen. Du er så negativ, og du er så dum at høre på, og du er en rigtig bitch. Og hvis du forventer, at du skal få Peter i samtale på de betingelser, så glem alt om det. Du skulle tage og vende 180 grader og tale ordentligt til ham, det du egentlig i virkeligheden har lyst til at gøre. Lige pludselig en dag, så kommer jeg forbi, og så spørger hun, vil du ikke inden for at have en øl? Og der blev jeg lige så rystet, fordi det var helt modsat det, som hun havde gjort tid til. Og det sagde jeg ja tak til. Fordi jeg synes, det kunne være rart også for både for mine og for børnene og for alles by, hvis vi ligesom kunne nå ind til at kunne snakke ordentligt sammen. Og så sidder vi og snakker lidt om løst og fast, og på et tidspunkt, så siger jeg til ham, jeg er helt allermest lyst til at fortælle dig, hvor ked af det er over alt det, der er sket imellem os. Og jeg stadigvæk elsker dig. Og jeg kunne utrolig godt tænke mig, at det skulle blive dig og mig igen. Hvordan det skal foregå, det har jeg ingen anelse om. Jeg ved bare, at mit hjerte siger, at sådan er det. Hej, Kate. Det er godt herinde. Godt. Så sker der det, at jeg jo, som sagt, spekulerer og tænker utrolig meget over mit liv lige her nu. Over det, at jeg er kommet ovenpå igen, og jeg er utrolig nødig ved at miste det, jeg synes, jeg har kæmpet hårdt for at få. Jeg oplever så også en angst i mig selv for, at hvis jeg flytter sammen med Helle igen, at der skulle ske noget tilsvarende en gang til, og må simpelthen tage stilling til, om jeg vil kunne klare, at det skete en gang til, og bruger meget tid på det. Jeg bruger meget tid på at gøre op med mig selv i mit forhold til Dorte, for jeg ved, at hun er utrolig glad for mig, og jeg er rent faktisk også glad for hende. Jeg synes, hun er meget sød. Men samtidig er jeg også klar over, at det er ikke det rigtige for mig. I foråret 1995 bliver Lars og Birgit skilt. Birgit får forældremyndigheden over begge børn. Lars har dem i weekenderne. Det der i virkeligheden er den helt store årsag til skilsmissen, det er min restløshed, vil jeg snart sige. Utroskaben blev så bare, eller det der forhold, kontordamen, det blev bare drivkraften til, at ligesom skete noget her nu. Faktisk var jeg også ikke interesseret i, at det skulle ske her endnu, fordi der var en stor pakke i sin kuffert i soveværelset, og jeg snakker og prøver at redde kastanjerne ud af elden. Hvis det var lykkedes mig, og hun havde sagt, okay, jeg tror på dig, der skete ikke mere, jeg pakker mit tøj ud igen, så var den jo bare kommet en måned senere, eller tre måneder senere, på grund af måske en anden affære. Det tabte Lars, det er mere det, at Lars løg overfor mig, for det var ikke nødvendigt for mig at leve. Og jeg er stadigvæk imod utroskab. Det positive, det er, at jeg endelig er kommet i gang med min uddannelse. Jeg føler mig mere fri og ikke kontrolleret mere. Jeg kan gøre, hvad jeg vil. Men det negative, det er, at børnene ikke skal være sammen med deres far i hverdagen. De er sammen med deres far hver anden weekend og så en gang om ugen. Eller som nu passer i Lars' vagter. Hvis det havde været et enkelt seksuelt forhold, så havde det jo ikke været noget med følelser. I og for sig, altså, så havde det bare været for sexens skyld, eller for sjov, eller hvad ved jeg. Men når det